Jo! Hallo, du skal sige noget. Du er i kameraet nu. Kan du præsentere, hvem du er? Hej. Jeg er brandmand. Er du brandmand? Ja. Og Jeg har været til tandlægen. Se. vi nåede ikke at se din tand. Vil du vise igen? Ja, det er flot. Virkelig flot. Hvad er det at drikke? Det har jeg lavet i morgen. Og du sagde, du var brandmand. Så er vi spændt på, hvornår der kommer en alarm. Den er bare med på i stykker. Det er ikke Maria. Den er helt den. Jeg skal skynde mig! Jeg er nødt til at reparere den der. Du skal skynde mig. Og så slukker den fucking brand. Men jeg har en dejlig sang til jer i aften. Med mit røvhul, og det lugter dejligt. Jeg slukker. Jeg har en sang til jer. Er I klar? Jeg er brandmand! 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 Brandmand! Hvad for helvede? Jeg må høre skynde mig. Jeg er nødt til at lave den igen, okay? Nu er den så snart. Jeg må hellere skynde mig. Jeg nåede aldrig. Jeg er dårlig brandmand. Jeg er dårlig brandmand. Jeg kan ikke gøre det. Jeg kan ikke gøre det. Okay. Der er en, der er nødt til at tage over på min plads. Jeg er med mit liv. Okay? Jeg tror den, som det var det kæreste ej, okay? Og klar, mand! Du skal sgu da skyde, mand! Skyde!
den begrænsning igen. Jeg bliver sindssyg. Jeg brugte med mit Jeg røjser. det lugter dejligt. Jeg må have mine ting med. Jeg er smuk og frygtbar. Farvel! Lena, jeg får stress af det her. Jeg lægger det ud! Der kommt was nicht Gott.